den største koncert, jeg nogensinde har spillet, så det er lige... Det er... Altså, det var sådan, at jeg havde altid haft lidt... I wasn't sure if that was a wig. Der er nogen, der kender den følelse her. Jeg har haft en følelse af, at jeg ikke følte mig hjemme i den krop, jeg var født i. Og der var virkelig godt tider. Men det er også, når man ligesom lærer at leve med, men det er stadig svært, og man får ondt i maven, og så igen, når man bliver helt sådan med også der. Fordi jeg tænkte over noget, som jeg kunne noget ud for 3 år siden, hvor jeg endelig turde at være nogen nok til at være sådan der. Nu gider jeg have mit brystsyg. De skal væk. Det er mig. Og lige siden den dag har jeg følt mig så hjemme i min egen krop. De skal ikke lave noget